Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus til FIFA, og velkommen tilbage til endnu mere af den her Chelsea-karriere, som jeg har gang i kongerne af Premier League, som serien jo selvfølgelig også hedder. Og som I kan se, så fortsætter vi altså, hvor vi slap sidst, som er rigtig lang tid siden, faktisk. Men ja, det vil jeg selvfølgelig, altså ja, det vil jeg ikke gå så meget i dybden med. Egentlig bare, faktum er, vi ligger nummer 1 med 2 point, og har endda en kamp i overskud i forhold til Stoke, så det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud. Indtil videre med tingene. Så ja, skal vi lige bare komme direkte an. Vi kan se, vi har fået en mail fra Chelsea, administrationen i Chelsea, hvor de siger, at vi ikke er på rette spor. Og det forstår jeg ikke rigtigt, fordi det er jo kun fordi, at det der med talentudviklingen, som ikke passer okay, og det er selvfølgelig også fair nok, fordi de vil gerne have, at man skulle købe 2 spillere yngre end 20 år til at blive bedre end gennemsnitniveauet i klubben på samme position, men det er bare sådan lidt. Det er ikke det, mit mål er med den her karriere her, så det har jeg ikke tænkt mig at gå så meget op i. Selvfølgelig det der med at skrive kontrakt med en spiller for Ungdomsakademiet, det kommer til at ske, fordi vi har sat en talentspejder ud og så videre, så det kommer i løbet af nogle måneders tid. Men ellers så synes jeg faktisk, vi er på rette spor. Vi ligger nummer 1 i ligaen, er videre fra samtlige turneringer indtil videre, og vi har altså Southampton her i næste kamp, som I kan se. Så ja, lad os egentlig bare få sat en holdopstilling med det samme, så vi kan komme ind i gang med kampen. Og således kommer den holdopstilling til at se ud. Jeg kan i hvert fald sige, at vi har nogle lidt andre spillere, end vi plejer, fordi at mange af spillerne er trætte. Vi kan da se, både Aubameyang og Hazard op foran er rigtig trætte. Det er, fordi jeg ikke har nogen udskifter til dem, fordi de udskifter, jeg har til dem, også er trætte. Så det er sådan, at jeg har sat Martial, Kante, eller ikke Kante, hvad hedder det, Matic, og så videre ind, fordi at nærmest halvdelen af holdet, faktisk, jeg tror faktisk, alle spillere, jeg har på bænken, er sådan, i hvert fald ikke fuld fitness. Så det er sådan lidt, så vi må nøjes med det her, også selvom holdet stadig ser vanvittigt ud, men ja, verdensklasse, 4 minutter, alting står som det skal, så lad os bare hoppe i gang med kampen. Det kunne falde, det er godt afleveret det der, måske et farligt lille afspil, de kan få sat i gang her, så har han faktisk godt spillet af forafslutning af stedet, men sidder lige på Courtois. Kan vi til gengæld skabe en chance her? Hazard i dybden, har stadig bolden nogenlunde, kan vi få den taklet også? Dammit. Og bare med Jan med bolden. Hvad kan han? Finder Hazard. Finder Martial. Skulle man prøve? Skud ud fra. Pis. Det er godt taklet. Thiago, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige, men Thiago prøver skud ud fra. Desværre langt over mål. Og så bliver der fløjtet til halvleg. Så 2 afslutninger i hver ende er det blevet til. Og ja, det er jo jeg er egentlig blevet træt af at sige det efterhånden, fordi det er sådan, det altid er. En røvkedelig kamp, modstanderen har possession. Men sådan er det. Jeg ved ikke, vi har ikke rigtig nogen udskiftninger, fordi som jeg sagde, for at se, alle spillerne er jo bare trætte, så hvad har vi overhovedet at skyde med fra bænken af? Jeg tror egentlig bare, vi bliver nødt til at forestille sådan her, så håb på det bedste. Okay, vi er 70 minutter spillet, og der har ikke været en eneste engang været tæt, der engang været tæt på at være afsluttet i anden halvleg indtil videre. Så vi bliver nødt til at prøve et eller andet. Og min idé i hvert fald er at smide Aubameyang langt væk fra det hold her, fordi hold kæft, han har været shit den her kamp her, det er helt vildt. Og så bliver vi nødt til at sætte Williamson, selvom han er lidt træt, men så må vi tage endnu en kamp med Martial næste gang, eller finde på en eller anden løsning, fordi det går i hvert fald ikke det her indtil videre. Jeg tror ikke engang, vi skal have den her holdopstilling her. Lad os prøve at tage en 4-1-2-1-2 bred måske i stedet for. Så fyrer Williams herud, får Matic dernede, Kante. Ja, ved du hvad, fordi så tager vi Hazard ned på venstre, og så fyrer vi en angriber i Batshuayi op sammen med Martial. Jeg tror faktisk, det er det, vi gør. Og så har vi en udskiftning tilbage, mener det er nemlig. Og den kan altid bruges på til sidst, hvis vi skal have en anden forstærkning ind, men indtil videre, så må det være det her, der er planen. Det er godt afleveret. Godt det der, David Luiz. Fantastisk brud. Så kan vi køre her måske, Thiago, Martial. Ja, vi har ikke rigtig de vildeste løb med. Batshuayi er den eneste med fremme sådan rigtig. Finder Williams til gengæld. Det er faktisk godt spillet. Martial er igennem. Så skal den altså være der, Martial. Og hvordan sparker han den der over? Jeg lavede driven shot. Jeg tror, det der var det direkte modsatte af driven shot. Men okay. Ja, mens der er pause, må vi vel egentlig bare skifte ud. Chalobah får 5 minutter. Der er ikke så meget, vi kan gøre. Come on, hvor lang tid til, det er der 2 minutter. Så vi kan vel ikke engang nå en chance, hvis vi bryder bolden nu her. Vi skal selvfølgelig heller ikke sørge for, at de ikke går ned og scorer til gengæld.
får bolden der, smider bolden væk, og der bliver vel fløjt af der, ja, selvfølgelig. Hold nu kæft, det var faktisk, det der var fejl. Okay, der er to highlights, så en af dem, det var Hazard, der laver finter. Og det var den der. Det var en af highlightsene, og så har vi den her. Som var langt over. Jeg tror, det fortæller lidt om, hvilken kamp det her var. Og i anden halvleg, ja, der var der en afslutning, og det var vores. Hold nu kæft, det er sjældent, at vores kampe i den her serie er spændende, men det der var nok indtil videre den mest kedelige kamp, jeg nogensinde har spillet. Men vi får et point, I guess. Yay! Men okay, vi hopper selvfølgelig direkte ind i næste kamp mod Everton her, og jeg vil gerne ikke prøve noget andet, fordi det er som om, jeg rigtig har fundet helt formationen endnu, fordi det er jo ikke fordi, vi dominerer vores kampe, og egentlig når vi vinder, så er det 1-0 på sådan et heldigt mål, vi får, så det måske vi skulle prøve noget andet. Jeg prøver i hvert fald en 4-3-3 offensiv her, som man kender den som 4-3-3-4, hedder den jo altså med team også, og ja, det er egentlig mest af alt, fordi jeg vil gerne prøve noget lidt mere offensivt spil, hvor 4-3-2 en er måske mere sådan lidt, hvad kan man sige, kontrabaseret. Hvor her er det lidt mere kontrolleret spil. Plus vi får Thiago op på den der offensiv midtbane, så vi kan måske få sat ham lidt mere i fokus, fordi det er den spiller, der faktisk har været mest skuffende for os indtil videre. Vi prøver med Williams ude på højre kanten den her kamp, og så har vi Martial ude på venstre i stedet for Hazard den her gang. Fordi jeg har ikke været så tilfreds med Hazard heller, jeg synes Martial bringer noget meget mere pace på den måde, så ham kan jeg bedre lide. Selvfølgelig Smalling, David Luiz, Alonso i forsvar sammen med Moses ude på højre bakken den her gang også. Egentlig bare fordi jeg kan se, hvordan han fungerer i sådan et nyt system her, fordi jeg kan bedre lide ham, når man skal angribe, i stedet for Azpilicueta. Kanterne Nainggolan på midtbanen, Nainggolan er tilbage i startopstillingen her. Så jeg håber i hvert fald, at de planer, jeg har med at sætte den her holdopstilling, også giver på det i hvert fald. Så lad os se, om det gør i den her kamp. Så spiller vi Moses her. Prøv at skudde ud fra Moses! Og det var faktisk ikke langt fra. Jeg troede virkelig, at jeg var på vej ind på et tidspunkt. Der er ikke et dårligt forsøg. For Moses får den lige her igen fra en anden vinkel. Hvor langt var den egentlig fra? Den skruer lige under målet. Det er ikke dårligt forsøgt. Så kører vi Aubameyang i dybden, og det er det her, vi ved, han kan. Den pace der, den kan holde det. Altså ikke følge med. 1-1 mod mål, men Aubameyang gør det til 1-0. Ja tak, og der ser vi lige præcis, hvad jeg forventer af Aubameyang. En fantastisk aflevering i dybden. At var det Kante, tror jeg, Aubameyang bruger sin pace, holder Holgate væk. Og det der, det er bare iskøligt sparket ind. Og allerede efter, hvad har vi spillet, 20 minutter nu, scorer vi altså til 1-0 mod Everton her. Og det er lige præcis det, jeg savnede fra sidste kamp. Så det er i hvert fald lækkert allerede at se, at i hvert fald noget af det, jeg har i tankerne med den formation, i hvert fald ser ud til at virke. Så kører vi. Jeg har set dig, Martial. Jeg har set dig. Det der er så lækker en bold. Og Martial, han er jo lynhurtig. Dribler ind i feltet. Martial skyder på mål. Dammit, den sidder lige på stikkelen på. Jeg kan ikke finde noget at snakke lige nu. Har stadig bolden. Ligger den af til Aubameyang. Come on. Kan vi nå det endnu måske? Ah, så får jeg jo sådan ellers bolden væk. Men det der, det var virkelig en fantastisk aflevering dybden til Martial. Bare lidt en skam, at vi ikke får mere ud af det. Så er der Alonso, finder Thiago. Kante. Hvad var det der? Heldig for os, der blev fløjtet til halvøjde. Fordi jeg aner ikke, hvad det der det var. Det var lige ved, at han kunne køre kontra. Men fortjent er vi foran 1-0, og vi har faktisk skaffet et par okay chancer. Så jeg synes, indtil videre kan vi være mere end tilfredse med, hvordan det er gået. Thiago endnu en gang. Selvom han spiller offensiv midtbanen, han er bare shit. Han er virkelig shit. Så han rører i hvert fald ud. Han har spillet helvede til den her kamp her, men jeg ved ikke, hvem vi så skulle smide ind, om vi så skulle smide Nainggolan op på offensiv midtbanen, eller hvem det ellers lige skulle være. Vi kunne egentlig også prøve at smide, jamen, jeg ved faktisk ikke helt, hvem vi skulle have inde. Måske den Hazard kunne spille offensiv midtbanen. Jeg vil gerne lige prøve at se, hvem det egentlig kunne være. Eller om vi måske kunne få Nainggolan ind. Måske en spiller, der kan holde lidt på bolden, fordi så smider vi egentlig bare Martins ind her for lidt mere defensiv stabilitet. Ellers har jeg ikke rigtig noget at klage over overhovedet i første halvleg indtil videre. Jeg synes, vi har spillet en fantastisk kamp, så lad os håbe på, at det fortsætter i anden halvleg. Så det er Moses her. Nainggolan med bolden. Hvem kan vi finde? Sikke en aflevering! What? En aflevering af Nainggolan? Jeg troede, det var offside på Martial. Jeg troede virkelig, det var offside, men er det sindssygt en aflevering? Og hvordan sparker vi egentlig ikke den der ind? Det er godt kommet af Kante ellers. Endnu en gang
finder Williams. Ja, der er så håbet på at Aubameyang tog løbet. Har den stadigvæk. Spiller han faktisk bare stille og roligt rundt. Det er godt spillet rundt. Alonso. Finder Kante. Finder Alonso igen. Den der har vi til Nainggolan. Får den til Kante op. Hvorfor chippede han den? Jeg tror, jeg kom til at trykke L1, fordi jeg ville skifte spiller. Det tror jeg faktisk var det, der problemet. Fordi jeg styrede Aubameyang, og så ville jeg skifte Kante. Og så trykker jeg L1, og så chipper han bolden. Fucking hell, mand. Men vi sidder virkelig på kampen indtil videre. Det er så positivt. Well, 70 minutter spillet her. Og som sagt, det vi har fuldstændig styr på min tid. Det er faktisk lidt skuffende, at vi ikke er foran 200 endnu. Og det er også lidt farligt. Men jeg tænker selvfølgelig, at vi har lidt mere at skyde med ude på bænken. Så hvorfor egentlig ikke bare lad os få sat Hazard ind i stedet for Martial. Og så lad os få sat Musonda ind i stedet for Williams ude på kanterne. Fordi jeg føler faktisk, at jeg hellere vil jagte en 2-0-føring i stedet for bare at vinde den her kamp 1-0. Jeg føler, vi har chancerne til det. Fuck, det der det godt lavet. Godt skider os, godt vi får den væk. Så kan vi måske køre kontra. Det kan vi faktisk, vi kan køre et kæmpe kontra her. Nainggolan med bolden. En mod en mod til stilling. Stik Killenburg her. Der skal selvfølgelig være mål. Og Nainggolan. Stensikker gør det til 2-0. Everton satser fuldstændig, som de selvfølgelig også skal. Og det kører vi altså fuld nytte af her. Som sagt, der bor med Young rigtig fint spillet til Nainggolan. Og selvfølgelig brænder han ikke. Derfra 2-0 til os, og hermed er kampen også lukket. Og så bliver der altså fløjtet af her. 2-0 vinder vi kampen fuldstændig fortjent. Og faktisk, jeg må faktisk give mig selv credit where it's due, som man siger. Altså, den her plan, jeg havde med holdet, inden vi gik ind i kampen, har tydeligvis fuldstændig at virke. Vi skabte så mange chancer, og skulle klart have været på mere end 2-0. I kampen i hvert fald, synes jeg, så virkelig, virkelig, virkelig dejligt at se. Selvfølgelig som altid har de possession, det har alle sammen jo, men vi holder os Everton generelt fra chancer overhovedet. Jeg kan ikke huske de to skud, de havde faktisk i kampen. Så det er faktisk virkelig, virkelig positivt at se. Så det er 3 point, der kommer der i en nogenlunde svær kamp mod Everton faktisk. Så det er i hvert fald tilfredsstillende, og jeg tror indtil videre, så ser det ud til, at den her formation, vi holder på, indtil videre også faktisk. Alright, så her har vi altså den holdstilling, vi går ind med i tredje og sidste kamp i den her episode her. Og det er lidt en ændring faktisk stadig igen 4-3 offensiv, fordi den virker så meget som den virker så godt, som den gjorde før mod Everton. Tænker jeg, vi kan lige så godt prøve igen. Vi har en lidt nemmere modstander den gang i Middlesbrough, og jeg tænker, at nu vil jeg give det spiltid til spiller. Jeg faktisk ikke har givet så meget spiltid til generelt den her sæson. For eksempel Cahill, lige siden vi startede Smalling, jamen så har han været smidt af holdet. Jeg har Zuma på bænken, som også kan komme ind og få lidt spiltid. Så har jeg altså Martial op på højkanten i stedet for, William den her gang. Hazard er tilbage i startopstillingen. Og Aubameyang selvfølgelig som altid foran. Og jeg prøver altså lige at forestille mig den her med en Nainggolan på offensiv midtbænken i stedet for Thiago. Thiago er sat fuldstændig af holdet. Jeg har Chalobah med på bænken i stedet for. For jeg kunne faktisk godt lide at have Nainggolan op der på offensiv midtbanen. Han skabte for det første den chance til Martial, hvor han ramte stolpen. Og så Nainggolan scorede altså også til 2-0 i sidste kamp. Så jeg føler faktisk, at han tilbyder noget rigtig godt derop. Martins Kante selvfølgelig de to spillere, vi har på centrale midt, som gjorde det rigtig godt i sidste kamp. Og derfor har vi også Moses på højrebacken, som også gjorde det fantastisk. I stedet for Aspilicueta, som plejer at spille derude. Så ja, lad os se, hvad i hvert fald, at de, vi siger til den holdopstilling her i kampen mod Middlesbrough. Det der, det er bare skidt også. Det er rigtig skidt også. Så er Middlesbrough igennem, og de gør det til 1-0 her. For fuck's sake, de har siddet på de første 13 minutter. Vi ikke kunne få bolden væk. De har bare spillet højt presspil, og det har jeg overhovedet ikke været klar på. Lige snart vi har prøvet at få bolden væk, så har der stået 5 spillere rundt om folken. Altså, vi kan se det her. Nainggolan havde ingenting at gøre der. Det er så godt nok også et rigtig klam mål, de scorer. Men de skulle komme godt ud til første halvleg her. Så er der Aubameyang. Finder Matic. Det er faktisk godt venter Matic. En mod en målmand. Og hvad fuck er det der for en afslutning, Matic? Hvad er det der? Aubameyang. Godt spillet til Kante. Aubameyang får bolden igen. Aubameyang, hvordan har vi ikke scoret til 1-1 endnu? Hvordan kunne han sparke den der forbi? Det var da næsten sværere at sparke den forbi, end at sparke den ind. Kom så, Aubameyang. Hazard er løbet. Masser af plads. Dribler ind mod mål. Skal vi ikke bare prøve at afslutte med Hazard herfra? Come on, får de åndespark her. Det er måske sidste chance i første halvleg. Spiller den kort til Kante. Finder Aubameyang. Martial. Moses. Nainggolan.
Hånd på bolden, bliver selvfølgelig ikke dømt, spiller vi ikke med. Nainggolan igen. Skud på mål igen. What? Hvordan er vi ikke på edit endnu? Det er jo sindssygt. Og så bliver der sikkert også støjtet af her, når de bare sparker bolden op. Det er op. Nå, ja, det gør det så der. Hvordan er vi bagud i den kamp her? Jeg skal lige se de stats efter halvlejen her. Hold nu kæft. Hvor er det absurd. Hvor er det egentlig sindssygt, vi ikke har scoret et mål endnu. Hold nu kæft. Men okay, jeg ved ikke, vi har noget at skyde med for bænken, men det er jo ikke ligefrem det bedste. Jeg føler, vi skaber chancerne, vi skal egentlig bare score på dem, så vi fortsætter på det her. Så finder vi Hazard. Finder Aubameyang. Nainggolan får bolden. Vi lægger den af til Martial. Vi er stadig inde i feltet her. Vi kan ikke rigtig finde nogen. Kante. Lægger den af til Aubameyang. Så skal det afsluttes. Men er der mål? Nej, selvfølgelig er der ikke mål. Lad os prøve med en udskiftning så, hvis alt andet ikke fungerer. Det er virkelig sindssygt, vi ikke er foran i den her kamp her faktisk. Men okay, lad os bare få smidt nogle spillere ind. Musonda, Williams og ikke mindst Aubameyang. Tre nye spillere op foran, og vi skal altså jagte det mål her. Der er ingen undskyldning. Så spiller vi kort til Musonda. Dribler ind i boksen. Finder Nainggolan. Det er lige takket. Nainggolan har stadig bolden. Siden hvornår Gus Arne blevet så god? Kom så. Godt spillet. Musonda. Nainggolan. Muluis. Lidt heldig for bolden. David Luiz. Out of nowhere. Så går David Luiz lige op og siger sådan her. Viser lige samtlige angriber på mit hold. Hvordan man gør. Det var så også meget heldigt. Men faktisk fantastisk kommer David Luiz. Jeg ved ikke lige hvad hårdspilleren prøver at lave. Men det der. Det er. Wow David Luiz. Respekt for det der. Kommer bare bræsende ind i forsvarsspilleren. Og sparker den der stensikker ind. Forsvarsspilleren af alle. Men alle vores andre spillere, alle vores andre offentlige spillere har bare brændt massevis af chancer i den her kamp her. Der vil lyse ud af alle. Kommer altså på 1-1 her. Det er stadig ikke nok, men i hvert fald bedre end at tabe. Så jagter vi en føring her. Musonda finder Nainggolan. 3 minutters tilkendelse, så det bliver nok sidste chance i kampen. Finder Musonda. Finder Batshuayi. For ikke at afslutte, kan vi vinde bolden i anden omgang måske? Kan vi desværre ikke. Så bliver der flot af til 1-1. Hvor er det til grin? At Middlesbrough får 1-1, men havde de ikke fortjent ikke en fucking skid, vi havde alle chancerne her, og det er så skidt, at vi ikke vinder den kamp her. Men okay, vi får en 1-1, og jeg er faktisk glad for, at vi ikke taber den kamp til Middlesbrough, fordi det havde været virkelig skuffende, men hold nu kæft, hvor er det langt ud, og så er det sådan en heldigt rebound-mål, de får os virkelig skuffende, at vi ikke vinder den kamp med alle de chancer, vi havde, men jeg må endnu en gang sige, fantastisk formation, vi har fundet os her, altså, man kan sige, slog stensikkert Everton 1-0 eller 2-0 lige før, og vi skulle også stensikkert, vi skulle have vundet sådan 5-1 eller sådan i den kamp her mod Middlesbrough, så det er faktisk utrolig uheldigt, at vi ikke vinder 2-2 kampe med vores nye holdopstilling, men jeg er i hvert fald, det er nogle positive ting, vi ser, og det i hvert fald til at starte med, er jeg rigtig tilfreds over det, så det er i hvert fald, det er en start, men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi alle som alle sammen, hvis I er ny i videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den også, hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig gå ned og klikke på. Subscribe-knappen var så jeg er ked af, at det gik så lang tid, inden den her episode kom ud. Men ja, jeg vil prøve at gøre mit bedste for, at den næste episode kommer inden alt for længe i hvert fald. Lad os bare sige det sådan. Men ja, endnu en gang. Tak fordi I smager sammen. Endnu en gang. Like videoen, hvis I nød den. Subscribe til, hvis I mere. Og vi ses.